Jeg håber det er dig. Er det ikke opklaring på det? Har du et svar? Ja, jeg har svar. Shit. Er du klar, Missa? Okay. Det har du nu. Lad mig høre. Svaret er nej. Men Alexander Frederik Grafo præsterede at score en ung køn pige i sin tidligere dag. Køn og køn, ikke? Tidligere dag. Okay, hun var meget sød, og hun havde et godt hjerte, ikke? Det er ikke noget, jeg kender til. Men Alexander Frederik Grafo, han præsterer at få et opkald for denne meget, meget kønne pige. Nu går det. Hvor at han, eller hun, det er så ikke noget, påstår, at hun er fra kønssygdom. Og påstår, at Alexander Frederik Grafo har måske også denne kønssygdom. Eller har smittet. Så Alexander Frederik Grafo går til lægen og finder ud af, om han har fået denne kønssygdom. Og det har han ikke. Til Leo! Nemo kan det